Det var Hatesfjerd, som sædvanligvis gav den fuld hammer. Jeg må sige, at Jonathan han gjorde et fantastisk stykke arbejde. Jeg tror ikke, jeg fornærmer nogen, når jeg siger, at metalfans de er nørder, når det kommer til lyd og produktion. Og derfor så uddeler Danish Metal Award selvfølgelig også en pris for bedste produktion, og den skal vi til her. Og nu skal vi overrække en pris til en detalje, som er en væsentlig detalje, når man snakker plader, nemlig produktioner. Og til at overrække den her pris med årets bedste produktion, får vi nu en kvinde fra den anden side af Øresund. Hun hedder Annika Hedbrand. Hello, my brothers and sisters of metal. Are you having fun tonight? Well, of course you are. Great music, great beer, and a great country. Now we're gonna take a look at the nominees for the best metal production. Landscape, Andromeda Unchained. Hatesfield, Serpent Smiles and Killer Eyes. Nevin, Passenger. Sight Project, Amnesia. Rock the Rebel, Metal the Dead. Put your fists up for Nevig! I'm up, yo! Det her, det er en meget, meget vigtig pris for os, tror jeg. Fordi den her plade, den markerer samtidig vores splinter nye sanger, I åbner! Og jeg er glad for den støtte, som I har bakket op omkring Nemik på. Og jeg håber, vi har bevist, at vi har mere i os. Til jer derude, hvad siger I? Vi holder lige en kort pause, men vi er tilbage om et øjeblik, blandt andet med prisen for bedste video og med liveoptræden fra Nemik. Velkommen tilbage til Danish Metal Awards 2007. I den her afdeling af showet skal vi blandt andet se Nemik live på scenen. Jeg har fået æren af at dele prisen for bedste video ud, men allerførst skal vi se prisen for bedste debutalbum. Og for at overrække den pris, så kommer her en fyr, som jeg ved, I bryder jer rigtig meget om. Det kunne jeg i hvert fald godt forestille mig. Fordi han er en af dem, som har været på scenen meget, meget længe. Han spiller trommer i et af aftens orkester. Han hedder Dirk, og han kommer fra Soilwork! How the fuck are you doing, Copenhagen? Having a blast? Okay, let's have a look at the nominees for Metal Debut Album of the Year. Random Dictionary of the Damned. Pitch Black, Design to Dislike. Spectral Mortuary, from Hate Incarnate. Victimite, The Final Assault. Equal parts technical skills, high energy levels, raw aggression and melodic sensibility form a modern metal sound with the potential to take this band far. They're ready to bite on to the already established Danish metal acts. And they are. Pitch Black! Jeg troede sgu ikke, vi vandt, så jeg glemte den snaps, jeg ville give til jer derop. Men vi vil selvfølgelig rigtig sige rigtig, rigtig mange tak. Vi anerkender den her pris sindssygt meget. Det er super fedt, vi har fået det, og vi er rigtig glade for det. Og så håber vi ikke, at de fire andre bands er nomineret banker, som vi kommer op, for de er også pissefede, og jeg håber, I skriver deres navne bag ørerne. Ja.
Og så vil jeg godt sige en kæmpe, kæmpe stor tak til Danish Metal Awards, fordi de gider at tage hånden om en genre, som ingen andre gider at lege med. Vi er her for at blive. Kom så! Rejse!